Lance og Epic Wins. Hashtag nummer 57. Vi takker for linket, og lad os se, hvad du har sendt til os. Undskyld mig, hvad fuck er sjovt ved det her klip? Jeg tænkte, Jeg tænkte, hvad er der sjovt ved det her klip? Og så er det bare slask, mand. Oh, sorry. Jeg elsker at se Trap Fails. Det er det bedste, synes jeg. Jeg kunne se på det en hel dag. Noget redigering, mand. LOL! Jamen, oh shit, oh shit, oh shit. What? Oh my god! What the f***? Are you f***ing me? Triggered! Jeg håber, du bliver fucking snipet. Jeg håber... Oh wow. Not nice. I'm right here, goodbye. LOL, hvad? LOL! LOL, I snipede hinanden på samme tid! VP. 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 You serious? Later. Hvad? Juked. Juked the system. What? Skyd ham dog. Ej, det var dengang, der var dimser. Fandme lang tid siden. Indkøbsvogne. Jeg bliver altid så nervøs, når jeg ser det der. LOL! Fuck, Dexy! Ej, jeg mor mig. What? What? Yikes! Fuck, er det for et skin? Damn. Yikes. Jeg kunne have lavet den fejl. My turn. Slask. Kæmper hun sig lige så... Det, hun gemmer sig faktisk okay ind i busken. Oh god. Oh god. Oh god. Oh my god. Oh my god, han gemmer sig som en kaktus! Jeg var sådan, hvad sker der? 200 IQ. Ja, det er også uheldigt. Det er ligesom at se Asia, det der. Sorry, Asia. Oh my god. Det er skinnet, der gør det. Det er skinnet. Det er bananskinnet, der gør det. Oh my fucking god! Seriøst, så er man seriøst også dårlig. Jeg skal ikke lige sige, at Asian gjorde det også 3 gange træk, og failed 3 gange træk. Det vil jeg bare lige pointere. Og vi så det alle sammen på streamen. Der er bare nogle Jimmys derude, I'm so sorry. Og jeg tror også, det er skinnet, der gør det. Jeg tror, jeg havde givet op på mit liv. Hvad foregår der? Hold grin! What the fuck? Har I nogensinde set en flyvende busk, hva'? Det gik lige et vist sted hen. Wait for it! Superhero landing! Men dræbte han sig selv? Nej, spil. Det der, det er mit værste mareridt. Det er mit værste mareridt. 4 bananer. Kan I lige forestille jer en pølsefest med bananer? Jeg mener, bananpølsefest. LOL, hvad? Hvad er sandsynligheden? Nå!
tror seriøst, jeg havde smidt et eller andet ud. Jeg tror, jeg havde flippet mit table. Jeg tror, jeg havde kastet min skærm ud af vinduet, hvis det der seriøst var sket for mig. Han var i top 5, mand. Han var i fucking top 5. Ej, hvor god, jeg er blevet sur. Nøj, jeg tror bare, jeg havde smadret et eller andet. Fuck. Yikes. Fuck, der er snederen. Skyd ham, please. Ikke fucked up. Ikke fucked up. Det var et godt headshot. Let's see if I can land something and tilt them. Up in the sky! It's a bird! It's a plane! Det er min stabil! Og ikke den sang. Wait, what? Yo, you can control this. What? What the f***? Det var han så. NON! Dude, seriøst, man. Fuck, er det for et skin? Lol, han kan ikke dø, eller hvad? Wait, what? Jo, okay. Okay, nu skal jeg lige sige til min forsvar. De sindssyge wins, jeg kommer til at se her nu. Det er ligesom, når jeg spiller Fortnite. Bare aldrig på stream. Men det er sådan, jeg også spiller, når jeg spiller sådan off-stream. Når det er, I ikke selv kan se med. Det vil jeg bare lige sige, så altså. Det er jo ikke noget nyt, det her. I har jo set mig gøre det et par gange, ikke? Men så skal I bare se, andre gør det også, så det ikke kun er mig. Så det ikke kun omhandler mig. Men lad os se. Det er også akavet, når han startede der. Tak for støtten, Valros. Jeg tror, jeg skal til at spille med Tactical noget mere. Så godt, den der. Ja, det er også mig, når jeg spiller. Ja, det er især mig. Slap lige lidt af. Lige lidt af, jeg løgner blumen. Man skal sige de lyde. Ellers så giver det ikke mening. Hopper han ned og lander headshot på en eller anden, eller hvad? Oh, what? Okay. Ja, det var mig, det der. Det var min smurf-account. Hvad? 300 næsten. Det kan jeg også, det der. Jeg ser det bare ikke. Han fik to. Ja, han fik to. Hvad? Okay, på hans reaktion, så kunne jeg også godt forstå, at det var måske heller ikke helt forventet. Lige den der, den må han godt få, den her baston her i chatten. Den må han godt få. Den kunne jeg ikke selv lavere. Men ellers andet, det er lige præcis mig. Dun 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 dun. Oh, touched. Jeg ser, den ser ret sjov ud, den der bue. Jeg kan bare ikke finde ud af den. Slap af, Elver. Det er jorden. Olo, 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 olo. Ja, okay, slap lige af, ikke? Skulle han også bare have verdens værste mikrofon, men... Impressive, though. Fik han 3! 3 point! Jesus. Det der, det er mig i virkeligheden. Olo, olo, olo! Jeg ved ikke, hvad olo betyder. Det gik fra olo til lol. Okay, slap af. Det er også tavligt, det der. Bare gemme sig. Det er tavligt. Det er calculate. How?
Jeg tager også nogle Jimmy'er. Ej, det er nogle Jimmy'er. Ej, det er nogle Jimmy'er. No way. Ved du hvad, jeg har gjort præcis det samme, okay? Du skal slet ikke tro, det er sejt, det der. Vil jeg bare lige sige. Gasp. No way, dude. Dun, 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 dun. Ej, det er nogle gode skud. Det er det 100%. Jeg tror, jeg skal bruge den der bue noget mere. Den virker for sindssyg. Eller er det, fordi de spiller på Xbox? Den går også lidt i trussen, den der, jeg mener. Wow, prøv lige at se, det ser fucking cool ud, det der. Prøv at se, hvordan han har sådan sat det der keyboard den her i bunden. Så man kan se, hvor han klikker hen i stedet for at sætte ekstra kamera, og det er også sådan transparent, gennemsigtigt. Det ser sgu da fucking cool ud. Damn, altså nogle af dem, altså tænker man er sådan lige... Ah, okay, slap lige lidt af, bror man, ikke? De er jo alle bots. Ej, de der games, hvor det er, at de sådan, hvor det er alle mod alle, eller hold mod hold, sådan 50-50. Jeg kan sige, der er det lidt nemmere, ikke? Og det er sådan ret nemt at få kills, ikke? Og på den måde, ikke? Men de er da de ret syge. Altså der, hvor du bare laver sådan fuldstændig 360 i luften, og så bare... Det er ret sygt.